Velkommen til en lille produktdemonstration, CAT310. Lad os lige prøve at se hurtigt ind i kabinen, inden vi går i gang. Den gode nye monitor med alle funktionerne. Lækre joysticks her med fire ruller, der bare kan styre rototiltet, som vi kører. Så det bare kører derudad. Ved du hvad? Vi giver ham mulighed for lige at køre en tur i maskinen, og så vise os, hvad der sker. 310'eren er den største minigraver, Caterpillar laver. 10 tons maskine med god lang rækkevidde, to løftecylinder. En high power maskine, den kører fantastisk i hydraulikken. Udstyret med R3 rototilt og integreret styresystem i maskinen. Den her maskine har I mulighed for at få demonstreret. I har secure lock feste på, som giver dig advarsel, hvis feste ikke er låst rigtigt. Der er gribeklo på, der er ekstra udtag. Og alt er bare integreret og virker super lækkert. Vi har så udstyret den med smøranlæg også, så det er bare at køre. Så tag fat i Sabelin Danmark for at få en demonstration, så vil vi bare gerne vise jer maskinen. Der kommer maskinstyring på lige om lidt, og så er den ellers klar. God fornøjelse. Håber vi ses derude.